Vi står her sammen med... Jeg hedder Rasmus. Rasmus, a.k.a. Raske Penge. Alle kender ham jo. Okay, så Raske. Ja. Eller Rasmus. Ja. Hvad er den ondeste prank, du nogensinde har lavet? Jeg havde en kæreste engang, og hun boede langt ude på landet, og vi var alene hjemme, og jeg gik ud for at hente noget. Og så tænkte jeg, kunne det være sjovt bare lige sådan at komme listende tilbage, og så sådan stå og være sådan en eller anden Gustav-mand der, når hun lige troede, hun var alene, og så sagde jeg bør, og så blev hun så fucking forskrækket, og hun græd og løb op ad trappen, og det var bare sådan, nej, det var forfærdeligt, altså. Det var fucking forfærdeligt, altså. Det var slet ikke, det var bare en lille lol, havde jeg det er sygt ondt. Men det var slet ikke i orden, det var sådan. Men vi stemmer for, fordi vi kommer fra ondskabsudvalget på Vordingborg Gymnasium, så vi synes, det er en mega fed prank. Ja, okay. Hvad er så, udover det, hvis ikke det er en prank, hvad er det ondeste, du nogensinde har gjort? Har du gjort nogensinde noget rigtig ondt? Noget sådan virkelig sådan, der kommer helt ind på hjertet, sådan noget ondt. Noget ondskabsfuldt. Ja, altså... Jeg har jo gjort noget, der har gjort folk ked af det, men hvor jeg ikke har gjort det så meget sådan for at gøre dem ked af det. Ja. Men da jeg var en lille dreng, ikke? Så havde jeg sådan en aftale med mig selv om, at jeg må godt pine bierne om onsdagen, havde jeg besluttet mig for. Om onsdagen? Ja, om onsdagen, så må jeg godt være led ved bierne. Okay. Men det var også den ondeste dag. Så det var bare sådan noget med, ja, præcis, det var det nemlig. Altså. Okay. Det er jeg jo ikke så ked af, at jeg kom til. Må vi høre dit ondeste grin? Vi hører lige Haralds ondeste grin først. Og vil du så give vores ondeste grin? Okay, godt på. Okay, Harald først. Må vi få dit ondeste grin, Raske? Jeg tror mere bare, det er sådan et... Mange tak for det, Raske. Fuck, det var sindssygt det der.